Ja, jeg hedder så Anders, ja. I har måske set min nude video. Det håber jeg i hvert fald, jeg har. Ja. Jeg er lige kommet hjem til min mor. Ja, jeg skal sove. Eller, jeg prøver på at sove. Jeg skriver lidt for mange sms'er. Så jeg skulle lige noget tv. Yes. Det er et eller andet med politi. Et eller andet lort. Det sætter mig til at høre noget musik. Hvis det er, så skriv ned i kommentaren, hvis jeg skal lave nogle challenge i morgen. Eller senere. Jeg har ikke en skid at lave den her fucking ferie. Var indtil jeg skulle i skole. Yes. Men det var egentlig bare det, jeg ville sige. Abonner mig. Selvfølgelig, hvis I vil. Helst gerne. Og like mine videoer. Del dem på Facebook. Ansøg mig på Facebook. Det står inde på min channel. Facebook, ja. Link, ja. Og yes. Men godnat til alle sammen, der ikke sover endnu. Ja, hvis I så holder game night, så fortsat god game night.